I dag vil vi spille et hovedspil, hvor vi skal klare nogle baner, et labyrint, hvor der er hoveder. Hvis vi går ind i deres ansigter, dør vi. Og jeg har 2 af mine venner med. Så kom, jeg er ind. De snakker ikke dansk, så jeg bliver også lige nødt til at snakke med dem nogle gange. Der var en hot efter mig. En af mine venner døde. Sanoko Justy. Det tager så langt. Pas bjergpishma. Hvordan? Vi venter ikke på hinanden. Fordi det tager for lang tid. Der døde jeg. Der røg jeg. Mamuldum. Ja. Og det er min første gang, jeg laver en video. Jeg har lige fået min kanal, faktisk. Jeg fik den i går. Og så lige næste dag laver jeg en video. Det kan jeg eddermame godt lide at gøre. Lige nu kan jeg rigtig godt lide at lave videoer. En gang da jeg havde en kanal, som i forgårs, der lavede jeg så meget sjov med, at jeg lavede videoer. Jeg kan ikke lide det her. Jeg dør hele tiden. Hop. Come on. Jeg ved ikke lige. En af mine venner er stadig helt over i starten, og mig og min anden ven er lidt længere frem. Og bare så jeg har prøvet det her spil 2 eller 3 gange, så jeg ved lidt mere end de 2 gør. Og de har nemlig aldrig spillet den. Ja, vi skal til level 2. Jeg kender det her spil rigtig godt. Jeg kan rigtig godt lide den her spil. Måtte level 2 stå. Kom nu. Jeg spiller lige for mine venner hurtigt. But don't you be. Azincha bro. Azincha uso. Jeg tænkte ikke, hun skulle gå fra der til der, for hun er stadig level 1. Og det er skismesynd for hende. Der er en vej her, hvor der ikke er nogen hoveder. Hvis jeg skynder mig. Jeg elsker det her spil. Men jeg kender det heller ikke så godt, faktisk. Jeg har meget prøvet det 2 gange, tror jeg. Nej. Det var træls. Let's go. Nej! Og når man dør, står der haha. De skal ikke sige haha af mig. Det vil jeg simpelthen ikke have. Det er man med dårlig stil. Nej. Jeg døde ikke. Så nu skal her. Jeg tror ikke, at der er nogen hoveder her. Så det her. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at spille det her spil færdigt. Nej, det er den her. Det er den, jeg er så sikker.
generelt. Der kommer et stort hoved ud af væggen, hvis den opdager, at man er her. Den der. Så er der også den der. Døde lige til sidst, mand. Lige til sidst, mand. Og resten. Det ville gøre mig rigtig glad, hvis I subscribede og likede min video. Og husk at skrive en kommentar. Og jeg er i level 3. Jeg synes, det er synd for en af mine venner. Hun er stadig i level 2. Ja. Undskyld, jeg snakker så dumt. Men jeg bliver nødt til det. Jeg er helt ny. Eller jeg bliver ikke nødt til det. Jeg er bare helt ny til det her. Så jeg ved ikke helt, hvordan det foregår. Der plejer at være et hoved på den sorte bånd. Jeg ved ikke, hvorfor jeg løber ind i et hoved. Jeg bliver nødt til at klare det her. Så jeg klarer den. Den her del i hvert fald. Kom on. Jeg tager lige den. Og i level 3 er der det der. Og så til sidst i det der er der noget, som jeg synes der er lidt svært. Jeg tror max vi kommer til at lave til max 10, level 10. Og mindst 5, tror jeg, det bliver. Og jeg er helt ny, jeg skal også starte stille og roligt. Og det er det her, jeg synes, der var svært, som jeg faktisk klarede easy. Jeg har 200 penge. Skal jeg købe et... Hvad koster alt det? 50 kroner for en banan. 10 kroner. Nej, jeg magter ikke noget af det der. Nej, det var den her, der var lidt et problem. I går var min anden gang, jeg spillede det her. Og den der lange, hvor der er mange hoveder på en, den var op på en af de her. Så det var et problem. Så jeg kunne ikke komme videre derfra. Jeg kender ikke vejen, jeg køber bare. Der. Checkpoint, der. Her, der. Jeg klarer det så godt, mand. Jeg elsker Batman. Nej, det gør jeg ikke. Ja. Jeg ved ikke, om jeg skal ned eller videre. Jeg tager ned. Yes. Glem det. Jeg vil ikke dø. Og så dør jeg sikkert lidt. Ja. Men det er den, hvor står han så. Jeg siger til, at han skal vente på mig der. Hallo.
Vi er i level 4, tror jeg det var. Eller 5, det kan jeg ikke afmane, hvad jeg ikke huske. Måske snakker jeg ikke så ordentligt som en normal video. Men jeg også ikke. Og jeg spiller på min telefon og filmer på min telefon. En ting. Jeg gør det på én ting på samme tid. Det er på grund af, en af mine venner har en YouTube-kanal. Og det vil jeg også have. Så han uploadede en YouTube-kanal til mig på min telefon. Og det er jeg meget glad for. For jeg elsker nemlig videoer. Jeg kommer videre. Min ven døde. Yes. Nej. Det er en fælde, det her, mand. Også et løbebånd. Og så jeg gjorde lige så han døde. Jeg ved ikke, kan han komme først igen? Han er kommet først alle gange. Sorry. Kom nu. Det går ikke så godt for hende. Dør hele tiden. Det er en af de største ting, jeg har brugt det her. Hallo? Nå. Telefon 2. Mana itu nom game ko nom dai. What the heck? Jeg skal nok herover. Jeg skal huske at løbe lige. Ja. Han har det for den. Det er en prank. Så skal jeg bare lige få det her. Og så her og hop. Jeg dør hele tiden. Men jeg sætter det. What the?